Kære julekalender, vi er klar med et nyt afsnit i dag med The Reserves. Der er nogle piger her, der er for sindssyge, mand. Så her kommer Rudolf. Så er det her, piger. 1, 2, 3, 4. Kender I det navn Rudolf? Ba-ba-da-ba-dam. Han var et gammelt rensdyr. Hey! Så lidt fattigt ud. Men en skønne julenat. Julenatten fra. Rudolf kommer løs for mig. Jeg kan ikke finde vej. Hey! At Rudolf med den røde tud. Han var et gammelt rensdyr, som så fattigt ud. Yay! Glædelig jul! Just hej. Hej. Hej hej.